Yes. Peter P.T.A., hiphop-ekspert, Simpsons-ekspert, wrestling-ekspert, til syne er også ferie-ekspert, fordi jeg kommer live and direct ned fra Kreta og sidder og hygger mig nede ved poolen og tænkte, at det her er jo et genialt tidspunkt lige at give en lille heads-up på den kæmpestore versus-battle. Der har jo været nogle rigtig fede versus-battle, men jeg føler i mit pumpende hiphop-hjerte, at det her det er den største af dem, vi kommer til at opleve. Det er Big Daddy Kane versus KRS-One live fra Barclays Center. Det er kl. 19 amerikansk tid, det vil sige, det er kl. 1 i nat, man kan se det live. Til dem, der ikke har set det før, så fungerer versus sådan, at Timbaland og Swizz Beatz har lavet sådan noget, hvor de pitter folk imod hinanden. Og de spiller så 20 af deres største hits, og ideen er, at man skal kunne se, om ens katalog er dybt nok til, at man for det første har nogle kæmpestore hits, som kan vinde over den anden, men jo også har albumcuts, som vil være lige så store og lige så fede i forbindelse med den battle, som man nu skal tage igennem. Og den her gang, der er det så Big Daddy Kane og KRS-One. Tidligere har de snakket om, at det skulle være en Rakim versus KRS-One battle, eller en Rakim versus Big Daddy Kane battle, men Rakim har begge gange valgt at trække sig. Uvisse årsager, men The Guard gider simpelthen ikke det her koncept til syvende og alligevel. Så nu bliver det Chris versus Big Daddy Kane. Kæmpestort for os, som nød dem i 80'erne. De er jo begge to store helte fra 80'erne. KRS-One fra The Bronx, Boogie Down Productions, Will Always Get Paid. Fantastisk katalog, han har alene med sin Boogie Down Productions nummer. Big Daddy Kane selvfølgelig med alle sine Juice Crew hits. Og så samtidig alt det andet, han har lavet, og det bliver ret spændende at se, hvem af dem kan egentlig holde momentum i længst tid. KRS-One har ret berømt sagt, at 86-96 completes my first cycle, og det er måske der, han står stærkest. Det vil sige, at han har alle hitsene fra tidlig karrieren, South Bronx, The Bridge is Over, PS3, op igennem de senere Boogie Down Productions album, og kommer jo op til sin soloalbum også, hvor man kan sige, især Return of the Boom Bap og KRS-One albumet vil blive kæmpestore hitters, fordi der er så mange DJ Premier produktioner på, og folk kan jo godt lide DJ Premier produktioner. Han er en voldsomt god live performer, det så man på Live Hardcore Worldwide live albumet, og det tror jeg, han kommer til at bruge. Han har en helt sindssyg live energi. Jeg kan lige prøve at sætte billedet ind her, hvor man ser ham live. Det var et, jeg tog ind i pumpehuset, hvor han simpelthen bare står og skriger sine fantastiske lyrics af sin lungers fulde kraft ud bæret på en. Det er meget, meget imponerende. Samtidig så har Big Daddy Kane faktisk også en ret god live presence. Han har den her gode, dybe stemme, fantastiske multirim, og så har han evnen til at være smooth, men samtidig have det her rigtig gode punchlines hele tiden. Og det tror jeg kommer til at hjælpe ham. Han er faktisk også blevet en bedre live performer sin karriere igennem. I starten kunne han ikke rigtig holde momentum. Han mistede hurtigt pusten. Og så bliver han også lidt tyk i slut 90'erne, start 0'erne. Nu er han totalt slimmet down, og hvis man vil varme op, så se hans performance fra Moskva, hvor han performer i 40 minutter foran nogle b-boys. Det er fuldstændig forrygende. Han kan sagtens holde momentum i de der 40 minutter, Big Daddy Kane. Spørgsmålet er, om hans katalog det er dybt nok, fordi når man kommer ud over de første to Big Daddy Kane soloalbum, så begynder det måske at halte. Altså, han har selvfølgelig Set It Off, han har Raw, han har Ain't No Half-Steppen, men når man så kommer senere hen i karrieren, så er det spørgsmål, om folk kender sådan noget som Looks Like a Job for Big Daddy Kane osv. Der er KRS-One langt bedre stillet i, at man kender flere af hans solo-hits. Til gengæld så har Kane forskellige kort, som vil være rigtig gode for ham. Blandt andet det, at han har DJ Scratch som sin DJ, som er jo nok en af verdens bedste DJ's, både scratchmæssigt, men også til at afvikle et show. Og han har sådan en fantastisk rutine, hvor han bruger Big Daddy Kane's Ain't No Half-Steppen, så der hvor der Friday the 13th, I'm gonna play Jason, der står han og scratcher, og så kommer han op med Jason-masken på. Så det skal man 100% glæde sig til. KRS-One kunne jo potentielt tage DJ Premier med, men det gør han garanteret ikke, fordi han er altså KRS-One, og han er rimelig egocentreret. Så de sidste gange, jeg har set ham live, der er det hans søn, som er DJ for ham, og det er det formentlig også her i aften. Han er heller ikke så godt hjulpet i forhold til, at han formentlig ikke kommer til at have særlig mange gæster med på scenen, hvor Big Daddy Kane kunne for eksempel trække hele The Juice Crew ud til at lave The Symphony.
hvilket vil hjælpe ham sindssygt. Han kan også have Scoop and Scrap med, hans danser, til at lave danseshow i forbindelse med I Get the Job Done, som er sådan en rigtig, rigtig fedt nummer produceret af Teddy Riley. Og på et tidspunkt så tænkte jeg mig, at det er lidt for sød suppe det der, men jeg tror folk vil elske det alligevel. Så alt i alt er sindssygt meget fedt at se frem til. Jeg glæder mig helt vildt, og jeg håber, at Per og Kim Blim og alle mulige andre bliver op hele natten, så vi kan sidde og snakke om hiphop. Det var lidt et forsøg på at dække det på en anden måde, fordi så slap jeg for at sidde indenfor. Jeg håber, der er nogen, der tjekker ud, og skriv ned under i YouTube comments, hvem tror I vinder, og hvorfor tror I, de kommer til at vinde. Det var alt fra Kreta. Peace!